God aften. Nu har du fundet hen til Inges hjørne, og du ved måske, at jeg prøver at finde nogle af øens originaler og få dem til at fortælle noget her i den varme stol. Og nu har jeg fundet en særlig spændende provokatør, vil jeg næsten kalde ham. Han hedder Poul Pava, og ham skal vi lære lidt nærmere at kende, for han er ikke helt almindelig, skal jeg love jer for. Velkommen, Poul. Mange tak. Og du vil jo gerne have, at jeg begynder med at læse et af dine guldkorn op her. Der er mange af dem, og de er alle sammen skrappe. Der står, alle starter tit med at have en fredelig mening om alt. Fredelig mening, det er sådan gjort stort. Fredelig mening om alt mellem himmel og jord, og så bryder helvede løs. Ja, må vi håbe, det går i dag, så jo. Nej, vel. Nej, men lad os nu se, hvad vi får ud af det. Du er jo mest kendt for dine sjove tegninger her, ja, som jeg tror, du har hentet henne på en eller anden børnehave eller sådan. Ja, ja, ja. Men som du jo i virkeligheden... jeg har ladet mig fortælle, at de er faktisk begyndt her i Gudhjem. Nej, det er nok lidt forkert. Nej, herhenne på hjørnet. Jeg havde forretning engang. Ja, det havde du. Og det sidste, der sad du og griflede sådan noget der. Nej, det gjorde det jeg nu. Det har de fortalt mig her, ja, i byen. Men der, de er meget stolte af dig. Ja, men tusind tak. men jeg trykte min første plakat i 1992. Ja. Så, og hvad år var det, du var her? Ja, det var så i 2007 eller sådan noget. Nå. Og så, du havde allerede lavet det, ja, der var ja, du allerede, ja, ja, der var, ja, ja, der var jo, du jo, vældig godt i gang. Ja, ja, jo. Ja. Så. Men det er jo et, hvad skal jeg sige, det er sådan noget selvmodsigende noget, fordi det er jo nogle ganske skrækkelige billeder, som folk synes er pragtfulde. Og hvad er nu det, der sker? Hvad er der sker? Er sådan nogle skrækkelige tegninger, at de bliver folkeeje, og folk kommer til at elske dem? Ja. Altså. Hvad har du gjort? Nå, men jeg ved ikke, om jeg synes, det er tegninger, det er jo malerier, ikke? Altså, nå, sådan ja. Den der, du ved, men med kuglepens. Ja. Men jeg ved ikke, jeg tror, jeg maler barnet lidt i mig selv, ikke? Og når du siger, altså at male sådan et billede med figurer på, som jeg nu maler, er jo absolut lige så svært, og som at male et abstrakt maleri, ikke? Men der er altid nogen ude. Er det svært? Ja, det kan være, at mine børnebørn, der laver. Ja, ja, jo, men det kan være, at dine børnebørn, så bare ikke på min måde, vel? Men jeg tror, jeg vil ikke rigtig... Men jeg maler jo sådan min egen naive forestilling om verden ind i de billeder, der er, ikke? Sådan, ja. Der er sådan et klodshands i dem, ikke? Som alligevel får prinsessen, ikke? Altså, og jeg kan godt lide at blive i den der naive forestilling. Hvad er der sket? Der er sket et eller andet fantastisk. Fordi der er nogen, der har set dine malerier, vil jeg så kalde dem. Ja. Og som har kunnet se, er det nogen, der har hjulpet dig med at se, jeg vil ikke kalde det fidusen, for det lyder negativt, at se muligheden i at bruge dem som dine malerier, som pynt på snart alting. Du kan jo ikke få fat i en serviette eller et krus eller noget som helst, uden dine tegninger er der på. Ja, altså, jamen, jeg har jo... Altså, hvad kan man sige, i 94, der kørte jeg selv rundt med mine første fire postkort til butikker, ikke, med de her figurer på, ikke, og... Jamen, jeg ved ikke rigtigt, altså... Så de stod sgu mange steder i mange forskellige brugsmål. Vi blev enige om, at du skulle ikke bande. Nej, det er rigtigt nok. Jeg skal ikke bande i tv, det er ikke særlig pænt. Det må jeg undskylde. Men der, det, sådan startede det, ikke? Altså, sådan lidt, jeg har malt i flere år. Jeg har malt siden 1989, ikke? Jeg har altid malt og spillet musik og skrevet digte og sådan noget. Men alting starter jo sted. Men i mit tilfælde startede det med, at jeg udgav eller lavede fire postkort, som på en eller anden mærkelig måde ramte rigtigt på det tidspunkt, der ikke og blev solgt i tonsvis. Ikke? Nej, hvor er de søde, dem her. Jo, de er fine. Ja. Jamen, hvordan fik du dem udgivet? Det forstår jamen, jeg ikke. Det er jo så der forretningsmanden kommer op i mig. Ikke? Ja. Altså, der må være noget. Jamen, jeg tænker, at når de andre kan sælge postkort, så kan jeg vel også, ikke? Nå, hvordan gjorde du så det? Hvad? Jamen, rent praktisk. Jamen, rent praktisk. Man kan ikke gå hen og sige, goddag, vil du købe 10 postkort? Jo, det går ind. Jeg gik rundt og bankede på de forskellige steder, altså hos butikker, og så siger her har jeg sådan en lille fin holder. Jeg har fire kort her i, den kan stå på disken her. Jeg laver fire forskellige
billeder, jeg er kunstner, eller jeg kan huske, jeg var en gang oppe i Slagelse, jeg kom ind til, og, nej ikke Slagelse, nord for København, op alle de fine deroppe, så kom jeg ind med min lille fine holder og fire forskellige postkort og prikket ud, og to fine damer, det skal have fire af den, og vi skal have 40 af dem, og 80 af den tager vi bare, og 50 af den, og 20 af den. Og har du en holder mere? Op i whiskybæltet. Ja, det var op i whiskybæltet. Så siger jeg, har du en holder mere ude i bilen? Ja, siger jeg. Så siger vi, hvem har lavet dem? Er det handicappede, eller er det fodmalerne? Så siger jeg, handicappede, det ved jeg ikke, men det er jo mig, der er kunstneren jo. Nej, er det det? Vil du så tage dine ting og forsvinde med dig? Sådan noget plat og svindel. Og så må der rydde hele disken, ikke? Og sige, men vi har jo lige stået og sagt, at vi godt kunne lide dem, ikke? Ja, vi troede sammen, vi støttede. Nej, hvad støtter vi? Støtter vi de handicappede, eller hvad? Støtter vi mig jo, ikke? Så jeg må tage det hele og gå igen, ikke? Jamen, det kom der jo ikke noget ud af. Nej. Så må du fortælle, hvordan... At boede du over på det tidspunkt? Det gjorde jeg, der boede jeg i København, ikke? Nå, men jeg startede det hele i Aarhus og kørte rundt i... Det startede i Aarhus? Ja, i Aarhus. Er du derfra? Nej, jeg var oprindeligt fra Ribe. Nå. Og så flyttede jeg til Aarhus. Var det i forbindelse med noget uddannelse eller sådan noget? Nej, det var sådan set for at prøve noget andet, ikke, end det, jeg havde gang i med rustbeskyttelse af biler. Ikke? Så, du ved, jeg har altid haft den der kunstneriske år i mig med spillet og musikken. Og, så det var sådan set for at komme væk fra det hele, prøve noget nyt. Men det er derfor, du hedder Pava. Det er dig, der har givet det navn. Nej, det er ikke mig. Du siger, du vil ikke snakke så meget om det. Nej, men den har jeg fortalt mange gange i en historie. Jeg har haft et rustbeskyttelsescenter gang. Ja. Og der er øgenavnet Poul Pava, ikke? Ja. Så ligesom hvis man havde Torben Texaco, ikke? Ja, ja. Og haft en tankstation. Ja. Så er den historie fortalt. Ja. Og det var noget i Ribe? Ja, det havde jeg i Ribe i en årrække. Nå, og så flygtede du fra Ribe? Flygtede fra det der, ikke? Og ville noget andet, end at stå og vinde mig selv til. Ville noget med min kunst, ikke? Og det var musik også? Ja, det var musik. Hvad er det for noget musik? Jeg har spillet musik, jazz. Hvad kan du? Jazz. Hvad kan du spille? Klaver? Ja, klaver, ja. Nå? Ja. Nå? Og digte har jeg skrevet i mange år, ikke? Så jeg ville noget andet, ikke? Digte? Har du udgivet nogle digte? Jeg har udgivet en digtsamling. Jeg går om rød hat i 1995. Der var aldrig nogensinde nogen, der anmeldte den. Nå, jeg sendte den rundt til 87 forlag, men det er skam, det har jeg ikke med i dag. Det vil også være for langt at læse op. Ja. Men jeg skrev et manifest med mit store had til anmelderne. og det manifest var tilsyneladende så morsom, så både Politikken og et par andre aviser bragte manifestet. Nå. Fordi her har vi en arig digter, som skælder ud på Parnasset og alle dem der sidder og kasserer hele lortet. Det var det eneste, der nogensinde blev bragt for den digtsamling. Og der står jeg for øvrigt i 1995 i nogle farvede, blomstrede gummistøvler, som jeg har designet, ikke? Som jeg har forsøgt på at sælge til gummistøvlemarkedet. Så sagt, gummistøvler med farver på, med blomster på, med figurer på, det bliver moderne. På en sur regnværsdag. Ja, det var ikke nogen, der ville røre ved dengang. Det blev det først 10 år senere. Jeg har altid været forud for min tid. Ja. Og provokatør. Nej, det ved jeg ikke. Det er jo dig, der siger, at jeg er provokatør. Det synes jeg. Hvorfor? Ja, det ved jeg ikke. Når du fortæller det, du lige fortæller, så synes jeg, det lyder provokatorisk. Det synes jeg ikke. Nå, men det kan være, at vi opdager noget fremad, når du har fortalt noget mere. Så kom du til Aarhus, siger du. Ja. Aarhus, og var i det miljø deroppe i de kunstneriske miljø. Hvad for noget? Hvad kunne du så leve af der? Jamen, jeg havde sparet lidt op, jo ikke? Nå, gik du og danserede den? Ja, jeg gik mest og drak øl og spillede musik. Og arbejdede faktisk i en periode også ved en, der hed Bo Bendiksen. Nå. Billedkunstner. Ja. Som hvor jeg lærte en masse tricks af ham, ikke? Med tegne og male? Nej, men bare sådan forretningsidéer, ikke? Og lidt og datten, ikke? Nå. Hvordan kan man komme af med varen, eller hvad? Jamen, sådan jeg tænkte, ikke, når han kunne, ikke, og jeg var jo i gang, ikke, og hvorfor fanden kunne jeg så ikke også udvikle noget mere med min streg, ikke? Altså. Hvor længe blev du så i Aarhus? Ja, der var jeg jo mange år, var jeg deroppe. Hvad var jeg sgu da? Jeg kan ikke huske. Nå, men i hvert fald, tjente du nogle penge? Du kan da ikke bare gå der og sige, jeg havde sparet op. Jo, vi tjente lidt penge, ikke, men jeg solgte jo også mine ting, ikke, og så... Hvad var det for ting? Ja, postkort for fanden, ikke?
Postkort? Ja, postkort. Jamen, er det nogle af de der, vi lige snakker om, så nogle der? Ja, dem solgte vi sgu mange af dengang, ikke? Altså... Igennem hvilken kanal? Ja, det kunne jeg jo selv rundt og solgte. Sådan ligesom du fortalte før? Ja, altså rundt og... i en bil, jeg fik jo flere og flere kunder, ikke, og som var... skulle bestille, ikke? Og jeg ramte dem ind i forskellige rammer, og dit og den, ikke? Så det blev hvad kan man sige, hurtigt til noget, som gav lidt ekstra brød på bordet. Men hvordan gik det så til, at det kom på alle mulige kruser og servietter? Ja, altså, men i dag, ikke, som man siger, 20 år senere, kan man sige, jamen, så er der jo selvfølgelig nogen efter nogle år, ikke, så udvider man lidt med billeder og ladestryk, og jeg kan snart ikke huske, hvad vi alle sammen laver, men der er selvfølgelig altid nogen, som så siger, hallo, det der, det har jeg sgu set før, det der, ikke? Mm. Hvorfor har vi ikke det? På noget sengetøj eller noget dynetøj. Ja. Og så kontaktede Aida mig. Det er jo ikke så mange år siden. Aida. Hvad er det for noget? Aida er dem, som producerer porcelænet i dag. Nå. De er min samarbejdspartner på det. Og spurgte, om vi ikke skulle lave samarbejde med min streg på deres hvide porcelæn. Ikke? Og det synes de var en god idé. Ja. Og det slog stress an. Ja, det har det gjort, ikke? Altså... Det er jo markedsføring, der betyder noget. Hvordan blev det markedsført? Jamen, ikke om det er markedsføring og markedsføring. Jo, det handler om, og altså Aida havde jo i forvejen solgt jo porcelæn ind til Imerco og Kop & Kande og alle mulige andre butikker rundt omkring i verden. Ikke? Ja. Og det er en klar sag, så siger de, jamen her har vi noget nyt. Jeg kender ikke Poul Pave for hans postkort og hans ting og sager og dit og andet. Jeg lavede også noget fjernsyn dengang for Danmarks Radio. Nå, hvordan var du, havde du fået mødet dig ind der? Nej, men jeg havde nu ikke mødet mig ind, det var det ikke. Men jeg havde sådan en kamera, hvor jeg gik og lavede 5 minutters udsendelser, ikke, som var tosset. Ikke? Men skidt med det. Jamen, men går man så hen og siger, goddag, jeg har lavet nogle udsendelser, må vi have dem? Nej, jeg blev inviteret med i et program, hvor der var andre, der også lavede udsendelser. Ikke? Du siger, det lyder som om det er så nemt, og nu sidder en hel masse folk, der har gode idéer, de siger, når Poul kan gøre det, så kan jeg vel også. Og det tror jeg ikke, de kan. Jeg tror, man kan sige, man må huske på, at jeg har været i gang nu som i 25 år, kan man godt sige, som billedkunstner. Kan du bare klatmaler, eller hvad du vil. Ja, de første 10 år af min, kan man sige, kunstneriske karriere, eller malerkarriere, eller hvad du vil kalde det for, det er altså at trille en kugle op ad bakken. Hvad for noget? Det er det samme som at trille en kugle op ad bakken. Ja, der. Og så en... Nej, men ja, for det tog 10 år før det begyndte, sådan, du ved, for alvor at blive økonomisk sjov, ikke? Hvad har du så i mellemtiden dannet familie? Ja. Så mødte jeg jo en bornholmer faktisk, Christina. Nå, er vi på sporet af noget så? Nej, jeg mødte en bornholmer i Aarhus, som havde en lille søn på et halvt år. Emil hedder han i dag, som jo har rødder her til Bornholm. Hendes far, han er svært død nu. Birger Lind, han var jo en berømt tv-mand herovre. Ja. Ham elskede jeg. Ja. Han var også en rar mand. Hvad skal jeg sige? Hende møder jeg. For det må være Emil er 18 nu. Ja, det er jo snart, det er snart 18 år siden, ikke? Ja. Og vi finder sådan ud af det sammen på kryds og tværs, og så flytter vi faktisk til Bornholm. Er det en 13-14 år siden, vi flyttede herover, hvor vi sådan ved havde on-off. Er det kun 14 år siden, du kom? Ja, 14. Ja, det er... Var det fordi hun ville hjem? Hun ville gerne tilbage til øen, ja. Christina, på det tidspunkt. Ja. Og tilbage til hendes familie. Ikke? Og det var sådan lidt en periode mellem hende og mig, hvor der var lidt on og lidt off. Nå. Men så flyttede jeg sgu herover. Fik I flere børn? Så fik vi 3 mere. Nå. Og så blev det helt on. Så blev det helt ødelagt. Nej, det blev jo ånden, rigtig ånden. Det blev rigtigt. Ånden, og så efter, desværre, ikke, så må man sige, at vi har 3-4 dejlige børn, ikke, Emil og de 3 små. Jamen, så som det er gået, med så mange andre, ikke, så en tosse kunstner som mig. Ikke? Ja, jeg kan jo ikke holde ud, og jeg skal jo være fri. Og det kan andre mennesker. Skilsmisse er jo desværre almindeligt. Men vi fandt ud af begge to Der, hvor du begyndte at have succes med dine varer? Nej, det var ikke noget med det. Nej, det er ikke noget med det. Nej. Vi rodede fra hinanden, ikke? Og, og, og,
og hvad kan man sige, fandt ud af, at det var bedre, at vi boede hver for sig. Ikke? Men jeg har da lige hørt, at du har haft kontakt med en af dine sønner. Du har jo stadigvæk kontakt. Kontakt? Ja. Ja, hvad fanden troede du? Jamen, det kunne da godt være, at hun var rejst afsted med jeres unger, og så var det... Nå, nej. Uha, nej. Nej, vi bor jo stort set lige ved siden af hinanden. Nå. Så vi har delt og hjælper hinanden med børnene og på kryds og tværs. Altså, det har vi gjort de sidste... mange år. Ja, uha. Altså et nyt forhold? Nej, hvad skulle jeg det for? Fordi det er da hyggeligt. Ja, det er sgu lige så hyggeligt ikke at være i et forhold. Det kan så kan vi man bare tage ned fra alle hylder af. Det kan vi diskutere senere, men ikke for åbne skærm. Ja. Nej, jeg har ikke formået, og hvad kan man sige, der er jo nogen, som er gode til at være sociale. Jeg er nok måske i virkeligheden bedre til at bare være asocial. I den sammenhæng der, jamen, ikke? Det er jo sjovt nok, fordi det synes jeg slet ikke, at det som bare de ting, der hænger op her, det er jo ikke asocialt. Du er ikke asocialt, det tror jeg ikke er rigtigt. Ja, men nej, ikke sådan, du ved, jo, nok måske i virkeligheden på det der kærlighedsmæssige område der, ikke? Altså, der er jo nok lidt asocialt, ikke? Der er ikke nogen, der skal bestemme, hvornår jeg skal begynde at male, vel? Skal du til at male igen nu? Eller hvad? Hvorfor skulle jeg have en ind i huset, som sådan skulle til at hunse og reagere med mig og sige, hvad jeg skal gøre, ikke? Du ved. Jamen, det kunne være, at der er en, der vil have sit eget fri liv også på samme tidspunkt. Eller det kan man da sagtens. Ja, hvordan, prøv at høre her. Jeg tror skulle... slet ikke engang på det der, undskyld, jeg siger det, monogami på en eller anden måde. Nej, det tror du ikke. Nej, jeg tror ikke på det. Vi er ikke født til det. Vi er født ligesom, vi er dyre indvendigt, ikke? Kan man sige, ikke? Altså, vi er født til at... Og kan man sige forelskelsen og orgasmen, hvis du spørger mig, det er jo sådan noget som dyrisk set er inde i dig selv. Det er en belønning for at du kan parre dig, ikke? Ja. Forstår du hvad jeg mener? Ja. Hvis jeg skal... Nej, men det er jo også et kærlighed. Nej, men hvis vi tager for 4.000 år siden, ikke? Ja. Så har mig og så din tekniker og et par stykker andre mænd, vi har haft sådan en harem på en 13-14 damer der, ikke, som vi passede på, ikke, som fødte vores børn. Ikke. Dem har vi sådan ligesom, du ved, jeg har haft en med en til mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag, søndag. Ikke. Sådan var det dengang. Ikke. Så er kvinden jo også på det tidspunkt, der er ikke stukken af, kan man sige, over til nabostammen, før det hele ikke blev for, hvad kan man sige, indavlet. Ikke. Men så kommer kristendommen jo. Nej, det er jødedommen, der er værst med det. Ja, nå, men på en eller anden mærkelig måde, før vi fik alt for meget kendskab til kristendommen og lidt andet, der har vi jo været ligesom handløverne på savannen, ikke, som overtog en flok, ikke, og spredte vores gener. Ikke. Men så kommer kristendommen og al moralen, ikke, og siger, prøv nu skal jeg altså høre her, det der med at have hele harem, ikke, det går ikke. Nu skal I være to og to sammen. Og det er også bedst, ikke? Men inderst inden, ikke, så er der jo bare sådan nogen, der er egner sig til at være to og to sammen, ikke? Og så er der alle de andre, der render rundt og har dårlig samvittighed og ikke kan finde ud af det. Eller også bare tror på den ideologi, jeg tror på, at det er forkert. Vi er simpelthen ikke bygget til det. Vi er ikke skabt til det. Forstår du, hvad jeg mener? Ja, det forstår jeg udmærket godt. Og det er jo praktisk at have den holdning. Og så kan du leve sådan, som du gør. Men det kunne jo også godt være, at der var nogen, der ikke kunne undvære at have en fast partner. Ja, jamen... En fast en at gå i seng med, for lige at sige det lige rent ud. Ja. Og det tror jeg nok, at det er meget trygt og godt. Ja, sådan noget, det kan man betale sig fra, jo ikke? Som Simon Spies sagde. Ja, nej, det er jo ikke det, fordi så er det jo ikke et udtryk. Man kan altså, ikke købe kærlighed for penge, man kan købe noget, der er meget tæt på. Nu kan du godt se, altså du bruger jo meget med kærlighed og sådan noget. Ja. Og der vil jeg nok mene, at hvis du synes, at det er noget, man kan købe sig fra, så er det jo ikke kærlighed, så er det gymnastik. Ja, men så lader vi kalde det gymnastik. Nej, ikke? Der er jo nogen, der synes, det er sjovt, ikke? Men altså kan man da være heldig at møde en ude i byen, ikke? Som man aftaler et eller andet med. Det behøver man jo ikke at... Når nu du har gjort det engang, så tager vi en ny snak her, og snakker du lidt om kærligheden og til den eneste ene og så videre. Så får du den holdning. Der er sgu ikke nogen, der hedder den eneste ene, det tror jeg ikke på. Det der er masser af eneste ene. Det kan være... Bare tag du dig selv en dag, for jeg har set, når du går op igennem gågaden, hvor mange mænd der du går og kigger efter. Ikke? Hvem skal jeg tage i dag? Det er dem, jeg har på venteliste. Nå, okay. Jamen, jeg har da en fast partner, og det er da trygt og godt. Og det tror jeg også, det kunne jeg godt unde dig at have også.
Jamen, det kan også være, at det kommer en dag. Man kan aldrig vide, vel? Nej, det kan være. Men jeg vil sige, forløbig... Men sådan som du talte før, så er det ligesom om... Nej, det ved jeg ikke, men jeg har... siden jeg faktisk blev skilt fra Christina af, så har jeg sådan, kan man sige, jeg har egentlig været mig selv, ikke? Helt i solibat har jeg nok ikke levet, vel? Nej. Men jeg har egentlig nyt, og også det, at der ikke er nogen, som sådan skal, hvad kan man sige, skulle hvad kan man sige, rende deres hoved ind imod sådan en betonmur, som jeg måske er, ikke? Hvis man ikke rigtig dur til det parforhold, og man ikke er klar til det, skal man så tage en ny en ind, som så måske bliver ked af, at man ikke kommer hjem til tid, eller man rejser meget, eller man gør noget andet, så er det meget bedre at være sig selv. Du vil altid kunne snakke derfra. Nej. Jo. Nej. Jo. Nå, men det, nu skal vi ikke kun tale om det. Nej. Men jeg har slet ikke, i mit arbejde med at få dig til at fortælle, at du kom herover, så kom du på grund af Christina herover? Ja, det kan man godt sige. Ja, var det hende, der førte dig herover? Ja, fordi det var jo hende, jeg flyttede efter og var forelsket i, og alle de der ting der, ikke? Så det var sådan, det kan man godt sige, det er hendes skyld, ikke, at komme herover. Kan jeg så springe et ordentligt hop og sige, hvorfor bliver du her så? Jamen, nu har jeg jo så fået børn, ikke? Eller har haft det hele tiden stort set, ja. Lidt med Christina, ja. Jeg er ikke far til den ældste, vel, mamma er jo kendt lige sådan her. Ja, føler du dig som far for? Ja, selvfølgelig. Jamen, hvorfor bliver du her så? Så får du børn, ikke? Og du ved jo selv, hvor meget de betyder for en, sikkert ikke. Altså, mm-hmm. Dog har jeg brug for frihed, men jeg kunne aldrig nogensinde drømme om at sige, hallo, nu passer du det, og så rejser jeg rundt i verden, ikke? Og så kan I passe jer selv. Det er jeg sgu for meget far, ikke? Altså. Det vil sige, at det er det eneste, der holder, der klistrer dig til øen. Der er ikke andre ting der på øen, der klistrer dig til. Hvis jeg er i buha, jo, fordi efterhånden, som jeg har lært at bo herovre, ikke? I starten, ikke? Lært? Ja, man skal jo lære at bo sådan et sted her. Ikke? Fortæl, hvad var det? Hvad var det, der var svært? Nå, jamen altså, du ved, sådan en som mig, ikke, som var boet i København i mange år, måske Aarhus, og det skete ikke så meget herover, eller så kommer man herover, ikke, og folk forstår ikke lige helt, hvordan jeg tænker, vel? Altså, man skal sådan lige falde til, ikke, og tænke sådan en ø her, ikke? Man fandme ikke kommer fra, vel? Altså. Er der nogen, der forstår, der særligt forstår dig, eller nogen, der slet ikke forstår dig, eller hvordan er det, du snakker om de forstår dig? Nej, men... Det vil jeg jo ikke tale om de forstår mig, det taler du jo om. Nej, men du er jo altid, og det mener jeg også, man skal jo tilpasse sig, når man kommer et nyt sted, ikke? Ja. Altså. Men hvordan kan det være, at du så lavede de forretninger, du har lavet? Du har lavet to forretninger, jo. Ja, den lavede jeg jo, fordi at jeg skulle da have trods alt have tid til at gå med noget, ikke? Herovre, ikke? Og så der tænkte jeg, at vi startede jo her i Gudhjem, ikke? Og så købte vi den bygning ind i Rønne. Altså, du startede herhen på hjørnet? Jeg startede herhen på hjørnet og fyldte en masse... Men det var restaurant? Nej, det var mit galleri. Det var galleri? Ja, og så var jeg heldig at få tilbudt den bygning inde på Laksetorvet, som jeg så købte og renoverede og satte i stand. Ja, hvad var deres frisørsalon? Ja, jeg kan sgu ikke huske, der har været en masse i den. Ikke? Jamen, du der solgte dine malerier og sådan noget. Ja, og så fik vi en større butik og mere plads, og du ved, ditten og datten, ikke, og renoverede det. Og så efter nogle år, så blev restauranten, det tidligere gastronomen, til salg. Ikke? Der var ikke noget restaurant. Jo, der var en restaurant i kort tid. Var der? Ja, den hed gastronomen. Jeg synes, nå, ja, for man kunne købe smykker og sådan noget. Ja, det kunne man også, men efter det, så var der en kort overgang restaurant igen, som så ikke kunne rende rundt, og så købte jeg den. Det skulle jeg så aldrig have gjort. Det skulle du aldrig have gjort? Det har været dyrt for mig, ikke? Har det været dyrt? Ja. Hvorfor? Ja, men personale for dyrt, eller hvad? Ja, så restaurationsbranchen er et eller andet. Det er bedst at være der selv. Konstant og arbejde konstant. Vi ligger også, vi har en dårlig beliggenhed, ikke? Det Jo, vi har. Altså, i forhold til Stortorv, ikke? Alle de mennesker, som kommer, så du ved, sådan, her er Stortorv, her vil vi helst være, ikke? Og turister, ikke? De sidder deroppe, og vi ligger sgu nede i tyrens røvhul, undskyld, jeg siger det, ikke? Synes du det?
Ja, det gør vi lidt. Nå, jeg synes, det er sådan et hyggeligt torv. Det ja, jamen det er det også, men de fleste vil gerne... Folk sidder jo gerne uden for din ja, om sommeren. Men skide nu er med det, for at gøre en lang historie kort. Vi har uddannet 3 elever. Nå, hos kokke os. Eller tjenere. 2 kokke og 1 tjener, jamen, og det er jeg stolt af. Men rent forretningsmæssigt har det ikke været den, kan man sige, pengemæssig succes, som jeg kunne have tænkt mig, ikke? Jeg har aldrig tænkt mig på, at jeg skulle tjene penge på, men jeg skulle løbe rundt. Ja, i princippet løbe rundt, ikke? Og der må jeg så sige, ikke, at nu har vi haft den i 5 år, ikke, at det er ikke tilfældet den dag i dag, at det kan det. I har ellers godt ry, jo. Ja, god men mad, ved du hvad, sådan. Altså, vi har jo, kan man sige, åben hver dag, ikke? Altså for også om kunder, vinteren. Ja. Restaurant Paul P. er egentlig, ja, det er godt ry, og det er også en lille fin butik med en forholdsvis god omsætning. Men jeg må sige, som investor eller ejer, så er det en mand og kone forretning, ikke? Og de kunne tjene mange penge, fordi de kan lægge deres timer men ind. Men det gør du ikke. Nej, det gør jeg ikke, fordi du skal tænke, og så bandt jeg an med at uddanne jer, og det synes jeg er fantastisk, at vi tager nogle unge mennesker ind. Men du kan jo regne ud, ikke? En kedelig mand, der ikke? Jeg har en kok i mit køkken, jeg har en elev, som skal have løn, og så har jeg en tjener, som skal have løn. Ja, ikke? Ja, jeg kan allerede se, jeg kan se det for mig. Og dine priser er også nogenlunde rimelige. Det synes vi også, men jeg vil sige, at vores beliggenhed er elendig i forhold til de andres. Ikke? Men du finder jo også på sådan nogle events, eller hvad vi nu vil kalde dem. Ja, jeg arrangerer jo en musik, ikke, en gang imellem. Ikke? Fortæl noget om, du behøver ikke fortælle med navnsnævn, men jo, det må du gøre med, hvad du har haft. Og sådan. Vi har sgu haft meget dernede. Vi har haft Hanne Bol, og vi har haft Viggo Sommer, og vi har haft... Jeg kan huske Suste Bonnén, hun viste sine billeder, sine fotografier frem. Ja, det kan, ja, har vi også haft hende dernede. Ja, der hun udgav sådan en bog med sine fotografier. Ja, det er rigtigt. Ja, det holdt hun ned hos os. Og så de ofre, hun havde haft i bogen, dem inviterede hun hen. Så. Ja, og det er rigtigt. Vi har haft Cecilie Nordby dernede. Jamen, vi har haft mange store, fine arrangementer. Jeg har arrangeret... jeg har arrangeret masser af musik dernede. Og jeg ved også, at nogle af de lidt yngre sangere fra gymnasiet, sådan, de har haft en chance for at komme en aften og give en aften. Jeg overtog det sted der, så tænkte jeg, her åbner vi et kultursted, et kulturhus. Her åbner vi noget, som skal være åbent for alle. Ikke? Ja. Og det er jo sådan, og jeg ved ikke, om vi har været gode nok til at kommunikere det ud, men det er jo sådan, at hvis du har lyst til at komme ind til os en torsdag eller en fredag aften, kun at få en kop kaffe, eller for den sags skyld, få en kan gratis vand og noget brød, så kan du faktisk få det. Nå. Forstår du, hvad jeg mener? Du behøver faktisk ikke gå ind og købe mad derinde. Nå. Hvis vi har plads, selvfølgelig, ikke? Ja, ja. Men og der synes jeg måske, at der har det fandme taget lang tid, synes jeg, at få bornholmerne til at vende sig til, at her har vi et sted, ikke, hvor vi siger goddag og velkommen, og hvor kunne du tænke sig at sidde henne, ikke? Og vil du sidde her, ikke? Jeg har sådan en indtryk af, at du ved, det er i hvert fald ikke alle steder på Bornholm, at den der service, den er intakt, vel? Hvor man kan klage over, for der er simpelthen ingenting. Men mit indtryk er, at her, nu laver vi noget nyt, nu laver vi noget, hvor vi behandler vores gæster med respekt. Ikke? Ja, det er jo det. Det vil jeg frem til. Og det tror jeg, vi skal snakke lidt mere om, hvis vi skal lave en udsendelse til næste uge. Fordi nu er tiden ved at udløbe for os, så vi kan ikke få lov til at snakke mere i den her udsendelse. Men der kommer... mere udsendelse med dig, for der, du har meget mere på hjertet, det er jeg helt sikker på. Men lige nu vil vi sige tak for i aften. Vi venter. Vågner op og tager min morgenkåb på, for i dag er der jeg skal nå. I dag vil jeg bare slappe af med min bro. Play Nintendo og smuk med tempo på. Og vi skal sidde i min hjemmebar. Skriv et klassisk hit, som var det Mozart. Gør det old school og få en griner på til en hofra. Ha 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 ha, det er så sjovt, hva? Vent bold og bold
og håb er min hånd til sejren. Og vi skal være lige så høje, ligesom den på Thylejren. I går hvor går lynets hastighed, i dag vil vi bare flade helt ned. Helt ned.